Så skal vi da gøre det her, skal vi ikke? Jo, vi skal. Først skal vi lige starte med en crosser, som er over det her. Men først lige gør vi sådan her. Ja. Sådan her. C4 down. Ja. C4 in position. C4 down. Det ved vi godt. Hold nu kæft. C4 in place now. Placing C4. Kæft, mand. I placed the C4. C4 is in place now. Det ved jeg godt. Hold nu kæft. Nå, okay. Okay, grab your ammo. Så skal vi det køre. Så kører vi lige noget dødbræk. Eller krass her. Det kan være lige meget. Clear din tank. Woohoo! Åh, nej. Nej. Så til venstre. Big buff fuckers. Kan han ikke dø? Fuck, det er noget lort. Hvad fuck? Han har ikke engang set mig. Så gør I sådan. Placing C4. Placing C4. Så er man tilbage endnu en gang. Fordi man ikke må bruge C4. Som på. Kæft, det er noget vildt. Kæft, det larmer. For helvede. Så lige over hele. Eller hvor skal vi over? Vi skal over her. Så gør vi sådan her. For helvede. Okay. Jeg snakker om. Den er ikke taget endnu. Nå til 4. Det er jo det bare sagt. Vi skal jo bare disable. Men man kunne ikke skyde ham, der var derinde. Det var lidt noget lort. Ja, men jeg vil gerne have en crosser. Med uden C4. C4 on the ground. Placing C4. C4 on the ground. C4 blowing. Hvad? Kæft, noget holdbart lort, det her. Der kom ikke engang et mærke. Der kom ikke engang et. Men der kommer en mærke, når man skyder. Kæft, det er noget lort. Ja, nu kommer krosser. Kæft, mand. Ja. Så tror jeg vel lige, vi kører herover over til det. Det er fordi, den der, tror jeg, at der er kort vej til. Jeg har aldrig været god til politik, så let's try. Hvad fuck er det krosser for? Kæft, det er noget surt lort. Fuck, det er godt. Ja.
Woohoo! Det så troede lige, vi skulle. Tusind. Og det lige godt ned. Jeg har ikke noget at sige. En anden, det var det bedst. Hvad med det, der kører der? Eller flyve? Fuck. Oh my god. Nu kommer jeg lige og bygger lige det fede kort stykke. Ikke? Så tror jeg lige, man fandt en god her. Så switcher vi lige til sniper. Den der. Okay. Og så står den her og venter på os. Det er super. Hvor småt du mig. Kæft! Hvorfor lækkert? Fuck. Hvor fanden skal du efter den dæk? Hvor fanden kører ned? Det er team squad. Yes. Kan jeg ikke bare så stille? Så. Au. Så skulle jeg tænke, hvad det der nu før. Ja. Er der noget andet? Så. Ja, det var bedre. Nej. Jeg er lort til den gang. Hvad fanden den plads ligger jeg på? Jeg kan ikke se det. Ligger til det, jeg ser det på sidste pladsen. Det. Nå, jamen det er fint nok det her. Pis. Yes. Kan du ikke lige vise de grimme ansigter? Det må det være løgn. Jeg var ikke finde ud af at ramme eller hvad. Det er super. Okay. Nej. Nej. Kan vi komme her? Ja. Yes. Nå, hvad fanden skete der her?
Jamen, det er jo super. Det er jo super med dreng. Ja. Men vi kan ikke nå at få et kald. Ikke engang et. Måske kan vi her. Var det en enemy? Eller løber han? Ja, men det er jo super det her. Super. Er det? Ja, det er det. Ja, det er det da. Og det er det. Vi fik dog ikke så mange point. Fanden her. Hvad sker der derude? Ja. Men jeg tror, det var en lang nok video for today. Så jeg håber, I nåede videoen. For nu skal jeg... Hold nu kæft, mand. Hej hej.